Hej, jeg er Claude fra Wilderness Skills. Når du bevæger dig ude i naturen, så kan du af og til komme til skade. Og derfor så er det vigtigt, at du har noget førstehjælpsgrej med. Det jeg vil fortælle lidt om her i dag, det er det her sæt fra Life Systems Adventure Medical First Aid Kit. Så lad os se, hvad det består af. Tasken her, den er faktisk ikke særlig stor. Den er 150 x 130 x 80 mm. Den vejer kun 330 gram, og den er fremstillet af 150 denier rip-top nylon. Så det betyder, at hvis du får et hul i den, så vil hullet ikke udvide sig særlig meget. Det vil stoppe typisk inden for fire af de her små firkanter, som er en 1-2 mm i størrelsen. Derudover så har den en vandtæt lynlås, som er... Hvad skal vi kalde det? Den er inverted, det vil sige, at tænderne de vender indad, og så er der sådan en gummikant her på ydersiden. Rigtig smart. Der er super nem adgang. Der er to lynlås. Og så åbner man den op sådan her. Lad os se, hvad der er i de forskellige poser. Hvis vi skal se på, hvad tasken den indeholder, jamen, så har den tre lommer. Den øverste det er medicin og forskellige tilbehør. Den næste det er til blødninger og brud. Og i den sidste hernede, der er der handsker og så en lille informationsfolder. Lad os gennemgå, hvad der er i hver lomme. Den øverste top, den har sådan et stykke plastik her, så man kan få et hurtigt overblik over, hvad der er i den. Lad os åbne den og se. Den er delt op i to områder. Det bagerste område her indeholder en saks, og der er et lille centimetermål på, hvis man nu skulle få brug for det. Så indeholder den nogle renseservietter, 6 styk. Der er en hel række forskellige typer plaster, en lille plastikpose. Der er tre firkantede stykker plaster. Et par centimeter på hver led. Så er der et antal plaster her, 5 styk. Til fingrene, eller sådan lidt større sår, man kan få. Og så er der to større plaster. Vi kan se her. Den næste lomme her bag plastikken, den indeholder en pincet, rigtig god til at tage splinter ud af fingrene osv. Så er der 5 små sikkerhedsnåle. Der er en tynd rulle sportstape, som er 1,25 cm her i bredden og 5 meter langt. Så der er rigeligt med sportstape, man kan anvende. Så er der noget creme her, hvis man får forbrændinger eller skoldninger. Der er sådan en Steri-strip. Typisk så kan man bruge den til vabler osv. Og der er også to deciderede vabelplaster, hvis man får vabler på hælen eller på fødderne, når man nu er ude at vandre. Den næste lomme her, som er til blødninger og brud, indeholder følgende. Så er der noget kreb bandage, som kan strække sig rigtig meget. Rigtig godt at bruge til, hvis man får et brud til at forbinde en brudsted med. Så er der noget almindeligt gasebind,
som er tæt vævet. Og så er der sådan en forbinding her med gase omkring. Forbindingen den er 12x12 cm, og så er der så gase, man kan ligge omkring, hvis man får en lidt større blødning. Så har posen også sådan en trekantet bandage, hvis man får et armbrud. Så kan man binde sin arm op ved hjælp af det. Man kan også bruge den her til, hvis man får et større sår, til en ekstra forbinding udover. Og den her forbinding, den er 90x90x127 cm. Så det er en rimelig stor forbinding. Så har vi nogle lidt mindre gasestykker, som man kan lægge ud på, uden på sårene, 5x5 cm. Og så har vi sådan nogle gaseswaps her, igen til at lægge på sår, som også er 5x5 cm. Den sidste lomme hernede, den indeholder handsker og lidt en lille informationsfolder. Der er to par vinylhandsker her. Og så er der sådan en lille informationsfolder her på engelsk og på fransk, som beskriver lidt om førstehjælp, hvad man skal gøre i forskellige situationer. Det er selvfølgelig en fordel, at man lige har gennemlæst den her, før man tager ud, så man er lidt forberedt på, hvad der skal ske. Ellers, hvis man begynder at komme i tvivl om, hvad man skal gøre, så er den rigtig god at lige sidde og kigge på den her, når man går i gang. Rigtig god og instruktiv lille folder, der følger med her. Hvis jeg skal bedømme det her lille førstehjælpssæt, Adventure First Aid Kit fra Life System, så indeholder det rigtig mange ting i forhold til vægten. Det er selvfølgelig ikke beregnet på, at man skal have rigtig mange til skadekommende, men er man ude på en lang vandretur herude i vildmarken, og man kommer til skade, enten ved at skære sig selv i fingeren eller noget, man måske vrikker om, der er den super god. Den har alle remedierne, man skal bruge umiddelbart. Det, jeg rigtig godt kan lide med den, det er både det her med, at den har en vandtæt lynlås, men specielt det her med, at det er super overskueligt, når nu man åbner den. Små lommer her, og der står på, hvad der er i dem. Det er også med til at bringe lidt ro over en selv, hvis ikke lige man er vant til at se blod. Derudover så er der stadigvæk plads til at fylde lidt ekstra ting i, alt afhængig af, hvilket område man bevæger sig i. Eller for eksempel, hvis man som mig bruger briller, så kan man så lægge sine kontaktlinser i, eller et ekstra sæt briller. Man kan også lægge nogle forskellige salver og cremer i, imod myg og så videre, og bistik. Og bruger man nu noget medicin, som er livsnødvendigt, så er der også plads til det. Så jeg synes, det er et rigtig godt sæt, og det er sat rigtig godt sammen. Og det her, det er i hvert fald få mine varmeste anbefalinger. Tusind tak, fordi du tog dig til at kigge på. Vi ses. Hej.